Ich jetzt hin oder schick da? Schick da? Ja. Ekkert ansigt. Hvorfor? Du bliver helt rød i hovedet. Hvorfor munden? Nå, Christoffer. Skal vi skal filme to introer i dag, ikke? Ja. Og det er den ene. Ja. Og hvad var den første video, vi skulle lave? Det var, jeg skulle skyde dig 20 gange. Satan. Skal jeg aldrig være vlogger, eller sådan noget? Se, det her er bare cringe, mand. Ja. I kan lige se klippet her, hvorfor jeg skal skyde 1000 gange. Skal vi så vente i den tid, klippet var? Ja, det gør vi. Vi venter lige. Fuck, mand. Ja, Christoffer, den skal refundes, den der. Refund er spillet. Nej, for jeg på dyrk den der. Det kan muligt være legit. Jeg bliver fucking flækket, mand! Skat? Er du med på at skyde mig 20 gange lige om det? Skal vi gemme det til... Du kan også få lov at skyde mig 20 gange selv. Til næste gang vi er ude at spille. Hvad har du lyst til? Okay. Tør jeg have den her udvendig? Nej, det gør jeg ikke. Men vi er på vej ud til et privat sted, vi kender, hvor at... Hold kæft, hvor er jeg grim i dag, man. Ja. Jeg tror bare, det er fint. Men vi skal ud et sted, og så skal vi lige have filmet to videoer. Mig og Christoffer, vi er kommet frem til lokationen. Der er voldsomt, voldsomt mange myg her. Jeg bliver stukket over, at jeg havde fået et par stykker. Hvor mange har du fået? Jeg ved det. Jeg ved det ikke, så... Jeg kommer ikke til at kunne stå stille, mens han skyder mig. Så... Ja, det er jo ikke så godt. Han er i gang med at lave min nye pistol. Jeg fortæller ikke, hvad det er for en pistol i den. Jo, det gør jeg faktisk, fordi I har allerede set den video inden, fordi det er den senere video, der kommer. Så det er min nye pistol XP Adlon på CO2. Super flot pistol. Hvor pistolen? Så går du bare med i lommen, som om det var en super, super flot pistol. Jeg sagde, kun kunne have det i. Nå. Hvor mange har du puttet i? Det er ikke, jeg tæller bare. Okay. Ellers er bare tømme magasinet, hvad det er. Godt nok. Skal vi prøve lige at skyde en gang ned i der? Den er flot. Det kommer til at gøre ondt. Hvis det er, du kan få lov at holde den imens. Ikke på armene, kun på ryggen. Ja tak. Du skal til, når du sigter. Sigter? Ja. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Jeg skal lige have post. Det gjorde det der, mand. Shit, det er fandt. Jeg har kun t-shirt på, havde lige glemt. Fuck din røg. Fuck det. Det der, det begyndte bare at smykke stak mig imens. Må jeg godt give dig en på ryggen? Ja, jeg skylder dig af, så jeg kan lige lægge to kugler i. Okay. Please sæt den i lænden, den her. Please sæt den i lænden. Fuck, du samlede den bare op i toppen, mand. Det gjorde virkelig ondt. Det gjorde virkelig, virkelig ondt. Det gjorde faktisk tæt på lige så ondt som 3000 subs videoen. Fordi det var så koncentreret så tæt på. For jeg havde ikke nogen af de der bløder på den i den video. Det er der på den her, kan jeg godt mærke. Det er jeg faktisk slet ikke i tvivl om. Der er i hvert fald en anden, der så meget rød ud. Er der blod på t-shirten? Nej, men man kan se de der, man kan se den tåren. For helvede. Okay. Sidste kugle. Ja, den tager vi... Du... du tog den på benet, mand! Du tog den på benet! Du tog den på benet! Kan man se det? Nu kommer der også en myg! Det er kraftedet mig min tur. Kom her. Der er en i. Tag lige brillerne på. Altid husk.
altid huske at tænke om med sikkerheden, når man gør sådan noget her. Du kigger væk. Jeg sigter. Den skyder hårdt, ikke? Shit! Den skyder vildt hårdt! Fuck, Jonas! Du kan lige få lov at filme selv lidt. Au! Der er flere i. Ja. Åh, fuck. Fuck, den skyder godt. Du har ramt mig lige under den der. Jeg gik også efter farve ind, der gik. Jeg havde ikke lige vurderet, hvor ondt det er, det ville komme til at gøre. Det var bare lige noget, vi skulle hurtigt ud og klare, fordi vi har været rodet i dag. Nå. Christoffer, er vi ikke enige om, du ikke donerer 1000 kroner mere? Det, så finder vi på en anden regel, så sætter jeg det der op, fordi det... Til jer, der ikke har forstået det, for hver gang jeg får doneret en 50'er, så skyder jeg mig selv på stream, bare for at gøre lidt spænding ud af det og gøre det helt lidt sjovt. Jeg har sådan en mongol her, som umiddelbart er pisserig, og som synes, jeg skal have doneret 1000 kroner. Sådan sker det. Så, ja. Hvad skal vi sige? Vi ses i næste video, det gør fandme ondt.